Har du bare ikke spillet på den? Nej, kommer snart. Kom, nej. Det er my name is Vladimir. Just Vladimir. And I'm from Czechoslovakia. That's the good. I think boost the legal. And have a idea. Vladimir Putin. Stalin. Stalin, du under mig. Sagde du, at min sovjetiske ven var en lortestat? Det her, det er det skræmmeste præsident. Eller på Danmark, eller på Tjekkoslovakiet. Hallo. Okay, jeg ser mig herovre. Okay.